Hej, og velkommen til denne her unboxing-video. Denne her bliver lidt anderledes, fordi de sidste par videoer, jeg har lavet, det har været primært at børne ting og legetøj. Men nu vil jeg egentlig have noget legetøj til mig selv. Jeg ved ikke, om man kan kalde det legetøj. Men jeg har valgt at købe denne her LED-fototelt. Og jeg har været så heldig at finde det i Netto, så det har egentlig kun kostet 149,95. Jeg er sikker på, at man kan finde det andre steder også. Det har været det der spot-tilbud. Men helt klart noget, jeg glæder mig til at prøve, fordi jeg jo elsker at tage billeder herhjemme. Så lad os lige få unboxet det her fototelt. Så man kan tænde lys. Så er der en sort og en bagkort her, man kan bruge. Og det her må så være. Det er sådan nogle magneter, der holder det oppe, men de... Sådan! Der var det. Og så kan man sætte en baggrund ind, hvid eller sort. Jeg filmer videre, når jeg har afprøvet det. Men tusind tak, fordi I så denne her unboxing-video med mig, med det her super smarte LED-fototelt til at tage nogle lækre billeder af genstande. Jeg håber, I vil give den her video et like, og abonner også på vores kanal. Vi ses næste gang. Hej hej!